Hos Danske tilbyder vi komfortabel og behagelig transport i vores egne hotelbusser. Fællesnævneren for vores hotelbusser er komfortable sovepladser i separate soveafdelinger, behagelige sædepladser ved faste borde. Der er ingen pause ved grænsen, og du kører stort set lige til din hoteldør, frisk og veludhvilet. Vores hotelbusser er store, veludstyrede dobbeltdækkere til 18-24 personer, med masser af plads til alle. Underetagen er primært indrettet med et stort køkken, hvorfra vores stewardesser serverer snacks, vand, øl og vine, samt gratis morgenmad. På udvalgte afgange er det muligt at købe en udsøgt træretters aftenmenu, der tilberedes af en kok undervejs. Lækkert og bekvemt. På bussens øverste etage finder du sædeafdelingen, hvor alle rejsende har et behageligt flysæde ved et fast bord. Her er der god plads til hygge, spil og afslapning. Når natten falder på og trætheden melder sig, står en opredt seng klar til at sikre dig en god nats søvn. Vores komfort- og premiumhotelbusser har separate soveafdelinger med dyner og hovedpuder, der sikrer, at du kommer veludhvilet frem til skisportstedet. Velkommen i Danskis hotelbusser og til en skiferie helt uden stress.